I afsnit 3 af programserien Sønderjysk Drivkraft rykker DK Syd studiet til det sønderjyske kultur- og landbrugsfyrtårn Gram Slot, hvor seerne møder ægte ildsjæle i form af slotspart Sanne og Svend Brodersen, der siden 2007 har genereret oplevelser og vækst med utrolig hastighed. Det giver genlyd i hele landet og medfører positiv eksponering af grænselandet, og der er flere visioner på vej ud over rampen. Se med og oplev fortællingen om en velsmagende cocktail af oplevelsesøkonomi og moderne landbrug. Velkommen til den sønderjyske tv-kanal DK Syd. Velkommen til tredje afsnit i programserien Sønderjysk Drivkraft, der omhandler fortællingen om sønderjysk-relaterede foreninger, institutioner, virksomheder, grupper, enkeltpersoner, med det til fælles, at der gennem visioner, initiativrigdom og vedholdenhed skabes væsentlige værdier, der bidrager til positiv eksponering og udvikling i grænselandet. Denne gang er studiet rykket ud til det sønderjyske kultur- og landbrugsfyrtårn Gram Slot, hvor vi skal møde månedens drivkraft, slotsparret Sanne og Svend Brodersen, der siden 2007 har initieret oplevelser på et meget højt niveau, som giver positiv opmærksomhed og dermed sætter grænselandet i markant fokus. Det skal vi tale om i dag. Men allerførst, Sanne og Svend Brodersen, skal vi snakke lidt om jer. Sanne, hvor kommer du fra? Jamen, jeg kommer sådan lidt fra næsten hele Danmark. Jeg er født på Sjælland, men mest opvokset i Jylland, i Lunderskov. Så det er jo sådan lidt nord for Sønderjylland. Mm. Ja. Og hvordan har du uddannet dig over tid? Jamen, jeg er kendt med litteraturvidenskab og virksomhedskommunikation, og har sådan noget kulturformidling ind over os. Så det er sådan min uddannelsesmæssige baggrund. Hvilket universitet var det så? Det var så i Odense. Det var Odense Universitet? Ja, så jeg har også boet i Odense og på Fyn. Ja, okay. Godt. Svend, hvilken baggrund er det, du har? Jamen, jeg er udlært landmand. Ja. Og overtog halvdelen af min morfars gård, da jeg var 21 år gammel. Ja. Ja, så hvor ligger den hen? Den ligger på sydsiden af Kolding Fjord, Sønderbjerg, Sønderstænder. Og den har vi også stadigvæk at drive sammen med Gram Slot. Så det var dengang Slesvig gik helt til Kolding Å, så man kan egentlig sige, at vi er egentlig født i Slesvig også, men min brødersen er jo et sønderjysk navn, der stammer ned fra Møltønder, hvor min slægt kommer fra. Og så var der et par unge mænd, der var sendt i krig mod deres vilje i omkring 1850, så derfor endte min tiboldefar op omkring Kolding og købte en gård på et tidspunkt. Men ved siden af at være selvstændig landmand, jamen, så læste jeg også Kandekon i Odense, og i 98 var jeg så heldig at blive valgt ind i Kolding Byråd, hvor jeg havde rigtig mange spændende opgaver og blev gruppeformand for Venstre og ville gerne være borgmester. Det vender vi tilbage til. Men jeg kunne godt tænke mig lige at høre lidt om, har der været nogle særlige interesser for jer igennem jeres ungdom? Har der været nogle særlige interesser, der har gjort jer til det, som I er i dag? Jamen, det har der helt sikkert. Altså, jeg har jo altid, hvad kan man sige, været utrolig glad for eksempel efterskole- og højskolelivet, altså det her med at udvikle sig på den måde også. Og så har jeg nok også altid haft en forkærlighed for naturen og for den måde, vi omgås i naturen og med naturen. Så mine børn, de plejer at sige, mor, du er i virkeligheden bare en gammel indianer. Og det tager jeg faktisk som et meget positivt tegn. Så jeg har aldrig sådan været elite idrætsgymnast eller noget som helst, men har interesseret mig for rigtig mange forskellige ting. Det er også værdier. Mm. Ja. Hvad siger du, Svend? Har du haft nogle særlige ting?
Jeg er jo vokset op på et landbrug, hvor selvstændighedskulturen den var i fokus, og derfor kan man sige, at jeg har lavet rigtig mange ting på egen hånd, fra jeg var ganske ung, og tjent mine egne penge og skabt mine egne forretninger på forskellige måder. Og så var jeg også heldig, at nogen spurgte mig, om jeg kunne tænke mig at være frivillig idrætsleder, og jeg var blandt andet træner eller instruktør både i fodbold og i håndbold, og det gav mig utrolig meget. Jeg kan huske, der var en mand, jeg engang var på kursus i Helligbjerg, der sagde, at hvis man skal behandle unge mennesker ens, så skal man behandle dem forskelligt. Og det har jeg egentlig lært meget af, det at tage sig af, især de grupper, som ikke lige måske havde den allerstørste medvind på cykelstierne fra starten. Det har vi altid prioriteret meget højt at give plads til dem og fået nogle af vores allerbedste medarbejdere ud af nogle af dem, som måske ikke lige havde det så godt i starten. Så det betyder rigtig meget for os her, at vi altid har taget os af de, der ikke lige var med på første hold fra starten af. Er det en del af jeres holdninger, det er at tage et socialt ansvar? Ja. Jamen, det ligger jo meget, når jeg var og er en del af Venstre, så er det jo fordi, det er et socialliberalt parti, hvor selvstændighedskulturen er stærk, men den er ikke så stærk, at man ikke bedømmer demokratiet på, hvordan man behandler de svageste. Det er jo rigtig vigtigt, at vi er har en social indstilling og tager et stort socialt ansvar i alt, hvad vi gør. Nu nævner du selv noget om politik, liberalisme osv. Du var på et tidspunkt på vej mod borgmesterstolen i Kolding. Hvad skete der der, siden du skiftede retning? Jamen, jeg tror egentlig, det gik op for mig, at drømmen om at være i politik var jo drømmen af om at forandre verden. Men måske gik det for langsomt, og måske kunne man egentlig forandre verden bedre ved selv at sætte sig i stolen og bruge eksemplets magt. Så når man tænker, man i et byråd skal brænde for at gøre Danmark til et mere bæredygtigt land, og mere grønt land og mere økologi, så flytter det ikke ret meget. Men når man tager fat, det som Sander og jeg har gjort, og prøver at vise, at man kan drive et af Danmarks allerstørste landbrug økologisk, ja, så gør det, at vi har 500 rundvisninger om året, hvor vi får lov til at formidle de muligheder, der også ligger i at drive dansk landbrug på en anden måde, end man gør i det. Det vender vi også tilbage til, men vi skal lige omkring Sande. Med den universitetsuddannelse, du har, der har du så været et antal år hos Dansk Flygtningehjælp. Ja, var der et par år og arbejdede med traumatiserede, altså overleve af tortur og krigsoplevelser. Det gjorde jeg et par år, og det var utroligt spændende. Og der lærte jeg virkelig meget om, hvad ondskab er, men også hvad man rent faktisk kan gøre ved at være menneske. Ja. Hvor kom disse flygtninge fra? Jamen, de kom jo på det tidspunkt, kom nogle af dem fra det tidligere eks-Jugoslavien, som jo var gået fuldstændig i opløsning, hvor man jo virkelig kan se, hvad grænsedragninger kan betyde af forfærdelige ting. Så derfor kan man jo sige, at med den her grænseegn, som vi lever i, har vi jo virkelig et fantastisk eksempel og er et stort forbillede for, hvordan man kan arbejde med grænser på demokratisk vis. De var dybt traumatiseret, de her mennesker, fordi at de havde levet dør om dør, og lige pludselig var de dødsfjender. Ja. Så det var nogle af dem, og andre var statsløse palæstinenser og afghanere osv. Alle sammen jo mennesker, men gået fuldstændig i stykker. Så I kommer med nogle forskellige vinkler, men alligevel der er nogle ting, der går op i en højere enhed i jeres fællesskab. Så derfor kunne jeg godt tænke mig her, inden vi begynder at gå over til Gram Slot og så videre, det er, at jeg kan godt tale lidt om det at være ildsjæl, og det at have en vindermentalitet. Svend, du var lidt inde på det der med socialliberal og klare sig selv og så videre, men du må vel også have, du er jo en ildsjæl, tror jeg nok, og du har også sådan en vis vindermentalitet. Hvad har du noget at sige om det? Nej, men altså, hvad kan man sige, sådan helt billedet talt, så er udsigten jo kønnest for de højeste bjerge, og derfor kan man sige, så lader jeg mig ikke afskrække af, at der er stor udfordring foran os, fordi det gør jo bare, at når vi kommer derop, og det gør vi altid, jamen, så er udsigten rigtig fin. Og derfor kan det nogle gange være en udfordring, når der er et højt bjerg for en, som man synes, jamen der må vi jo op.
Og der kan man sige, der er jo forskellige ting, man skal have med sig i kufferten. Og der er det der med gennemførselskraft og en vilje til at holde fast, ikke det? Det er sådan nok noget af det, jeg har haft med hjemmefra, at hvis du vil nå nogle mål, så må du jo blive ved. Og, ja. Det, og at man i starten godt ved, at jamen, når man vil noget andet end alle de andre vil, så vil der være en vis form for modstand, som man skal kunne holde til og lytte til og mærke. Og det gør slet ikke noget, og jo mere modstand, jo mere sjovt bliver det at komme ud på den anden side. Så derfor tror jeg, at en høj grad af vilje til at holde fast, og kigge i langsigtet og sige, jamen det sker ikke noget ved, at det i dag ser lidt tåget ud, for vi skal derhen stadigvæk, og holde modet op også på medarbejdere undervejs. Hvis dagligdagen bliver en lille smule trist, og man tænker, det bøvler lidt, så lige løft blikket og sige, jamen husk nu, vi er på en rejse. Og hvis vi kigger på, hvor langt vi allerede er kommet, så kan vi jo godt se, at retningen den er god. Så nu skal vi bare lige op i helikopteren igen. Ja, med hver jeres baggrund, der får I det så til at gå op i en højere enhed. Nu indtager I så lederrollen i det, man jo godt kan kalde for inden for en oplevelsesøkonomisk virksomhed, både landbruget og slottet her. Det kunne jeg da godt lige tænke mig. Hvordan fordeler I opgaven i det daglige? Jamen, det var faktisk meget klart fra starten, fordi at der er to direktørposter. Der er den for virksomheden, og så den for familien. Lige begge dele er lige vigtige. Måske knap så synlige. Svend han sidder i direktørstolen for virksomheden, og jeg gør det for familien. Fordi når man giver sig i kast med så stort et projekt her, så er det enormt vigtigt, at man har alle med, med alt, hvad der er i den båd. Så det er den måde, vi har fordelt det på. Ja. Og det ser ud til, at nu er det jo bare nogle år efterhånden på stedet her. Og det synes jeg, vi skulle gå over til nu. Hvor vi siger, jamen Gram Slot og Gram og Nybøl Godser, som det også officielt har navngivet. I overtog det i 2007. Og hvorfor gjorde I grunden det? Jamen, jeg tror, det var fordi, at der var tid til at reflektere over, om den måde, vi levede livet på det tidspunkt, var den måde, det skulle fortsætte med at være. Og det kunne godt være, det var det. Så skulle jeg i hvert fald personligt kaste mig endnu mere ind i at bruge endnu flere kræfter på politik, og måske drossel ned i forhold til at være landmand. Fordi der var simpelthen ikke plads til både at være familiefar og drive stort landbrug og være fuldtidspolitiker. Og der stod det altså klart for mig, at det måtte være politik, der skulle vige, fordi landmanden var jeg slet ikke færdig med på det tidspunkt, og jeg ville ikke være fuldtidspolitiker. Og jamen, familien var vigtig, og vi ville også gerne have et barn mere. Og derfor begynder man jo så at tænke over, jamen, kunne det være andre måder? Og så er det jo selvfølgelig også nogle tilfældigheder, hvor der lige pludselig er en annonce i avisen, hvor Gram Slot er sat til salg. Og uden sådan egentlig at tænke dybere over det, jamen, så er det bare, jeg for sjov spørger Sanne, om ikke hun synes, at tiden er kommet til, hvor vi skulle købe et slot. Bare for sådan at se, hvordan hun ville reagere på det. Og det var altså 10 sekunder efter, jeg havde set artiklen. Så det var ikke sådan noget, jeg havde tænkt længere over. Men der lå selvfølgelig ind, at jeg blev inspireret af at tænke, hvis man kunne være så heldig at få lov til at få sådan et livsprojekt og revitalisere sådan en herregård, og at vi kunne gøre det sammen. Det kunne være spændende. Sanne, hvad var din første reaktion? Min første reaktion var, at nu rafler det jo fuldstændig for dig, Svend Brodersen. Det kan man ikke. Jeg havde aldrig nogensinde tænkt sådan en tanke, og alligevel så brugte jeg jo den strategi, som jeg altid plejer, når han får en af sine rigtig gode idéer. Dem får han jo rigtig mange af. Og det var jo at sige, at det er bare en rigtig god idé, Svend. Det gør vi bare. Og han tog det jo som om, at jeg mente det. Det var jo dyb ironi, fordi at jeg kunne ikke i min vildeste forestilling drømme om, at sådan noget kunne lade sig gøre, fordi at
vi var jo bare almindelige mennesker, og i min verden, der var slotte og herregård for en helt anden type mennesker, som skulle have arvet sådan nogle steder og så videre. Okay, men I nåede frem til en fælles beslutning. Det var derfor, vi sidder her i dag. Ja. Jamen, jeg tror egentlig, at det er, da vi bevægede os ned en aften og kiggede på det, jamen, der tror jeg, vi begge to følte det som om, at jamen, her hører vi til. Ja. Altså. Okay. Ja, det var en meget speciel oplevelse egentlig, fordi vi kunne sagtens se, at det havde stået tomt i de her 25 år, som det jo havde stået på det her tidspunkt. Men der var et eller andet, der sneg sig ind i os og nærmest gjorde, at vi, hvad kan man sige, startede den her, tror jeg, at det bliver livslange forelskelse i det her gamle, gamle sted. Og det er meget svært at beskrive sådan noget, men det var nok i virkeligheden det, der skete den dag, vi kom herned. Fordi hvis vi havde tænkt med fornuften og kun besluttet med fornuften, så havde vi jo aldrig kastet os ind i det her, men det var jo hjertet og maven, der talte til os, og gudskelov for det. Så I kom frem til en fælles mission om, at det her, det skulle I udvikle til noget. Nu kender vi jo ikke noget til prisen, men det har jo helt klart været en betragtelig investering, og har I selv de penge, eller var I ude og fik nogle medinvestorer? Ja. Nå, men der er simpelthen ingen hemmelighed, at stedet her havde jo stået tom i 25 år. Og der var ingen drift, fordi de jorder, der var til, de var bortforpagtet. Så der var ikke sådan en virksomhed at komme ned og overtage. Der var 400 hektar jord og en masse herlige gamle bygninger, som trængte til at blive set på. Og det var altså en pris på 90 millioner. Som vi skulle finde frem til. Og jeg har aldrig set en bankmand så bleg, som da jeg spurgte ham, om jeg kunne låne, eller vi kunne låne 90 millioner plus en 30-40 stykker til lige at komme i gang for. Så vi fik et godt råd om at prøve at tænke en ny forretningsplan og måske have en partner med inden, således at vi stod stærkere økonomisk. Og selvom det jo strider imod alt, og jeg er opdraget til, nemlig at det eneste, der står højere end kongehus og grundlov, det er selvejet i dansk landbrug, jamen så var det den måde, vi kom i gang på. Fandt et ægte par i Kolding, Niels og Elisabeth Nygaard, som stammer fra Sønderjylland, og som kender lidt til Gram Slot, og de havde solgt deres virksomhed på det tidspunkt, og de ville gerne hjælpe det her projekt i gang. I høj grad for vores skyld, men i høj grad også for Sønderjyllands skyld. Og på den måde lykkedes det også at overtage den 1.7.2007 og flytte ind i sådan et hus, der havde stået tomt i mellem 25 og 100 år på det tidspunkt. Så I havde pengene til at få malet for i første omgang? Ikke det hele, vil jeg sige. Men så er det, er der jo senere kommet en samarbejdspartner med ind i billedet. Hvornår sker det? Jo, men det sker i omkring 2010. Vi er så heldige, at en stor fond, Realdania, udskriver en arkitektkonkurrence blandt alle danske herregårde, hvor de beder om nogle forslag til, hvordan man kunne skabe nyt liv i udtjente landbrugsbygninger, gamle stalde. Og der er vi så heldige at vinde et stort beløb, 10 millioner kroner. Men vi skal også selv skaffe et sted mellem 10 og 15 millioner kroner. Og i forbindelse med det, så overvejer vi i bestyrelsen for Gram Slot her, at det kunne være en god idé at få en ekstra partner ind. Og på det tidspunkt havde vi allerede et fantastisk samarbejde med Rema 1000, som havde fået eneret til at sælge vores varer, Gram Slots varer. Og derfor spurgte vi familien Reitan, som ejer Rema 1000, om de kunne se sig selv som medejere og nye investorer. Og det ville de rigtig gerne. Og på den måde fik vi familien Reitan med som en mindre talsaktionær her med 20% af aktierne, således at vi kunne rejse de penge, der gjorde, at vi kunne gå i gang med
stor istandsættelse af alle de gamle bygninger, men også at udvide vores landbrug og, og gå fra de 450 hektar til, til de 3.000 hektar, vi næsten driver i dag. Ja, du nævnte noget om bestyrelsen for Gram Slot. Kan du ikke lige sige lidt om, om bestyrelsen? Jo, altså vi overtog jo en, en herregård, som var, var ejet af et, et aktieselskab. Det var nogle enkelte herregårde, der gjorde det tilbage i 1945 og blev omdannet til aktieselskaber. Og det er en mulighed, alle gårde har, har i dag. Og derfor er det jo en bestyrelse, der ligesom sidder i spidsen for, for selskabet her. Og der valgte vi jo fra starten at, at alliere sig med nogle, nogle personer, som, som havde nogle gode værdier, men også som havde nogle erfaringer i at drive virksomheder, også med andet end landbrugsvirksomheder. Og vi fandt en, en dygtig formand, Johannes Husbo, som selv er opvokset på land, men som har, har, har været direktør for mange forskellige industrivirksomheder og været med til at udvikle mange ting, og han er stadigvæk vores formand. Og så er vi jo så heldige, at, at, at vores medejere er, er med i bestyrelsen. Niels Nygaard, som også har drevet virksomheder i mange forskellige lande, og, og en direktør for Rema 1000, som jo i den grad ved noget om, hvad, hvor markedet er henne, og hvilke produkter, der skal være på hylderne om et år eller to, for at, at, at vi har kundernes opmærksomhed. Så det er jo en utrolig stærk bestyrelse, vi har. Er Sanne direktør for hjemmet? Nu bor I så i Østpløjen af Gram Slot fra 1470. Hvordan lever I så i det daglige som grever og baroner, eller hvad sker der der? Vi lever som herre for Danmark, vil jeg sige. Vi lever fuldstændig som en helt normal familie. Vi går måske nogle skridt ekstra, fordi at huset er lidt større end, end andre huse. Til gengæld så er det frisk og ventileret om vinteren, fordi det er jo altså et gammelt hus, vi bor i. Ja. Så vi er blevet rigtig gode til, til uldsokker og så videre. Og det er jo, det er jo den charme, der er i gamle huse, men vi lever rent faktisk som en fuldstændig almindelig familie. Så er der på at gå over til Gram Slot. Det er bygget i 1200-tallet oprindeligt. Og det vil sige, at der er en del historie, men der er også, kan jeg fornemme klart, en del af fremtiden. Ikke? Og skal vi så prøve at gå over og tale lidt om, jamen Gram Slot, det består jo af dels et slot og dels et større landbrug. Prøv at fortælle lidt om, hvordan det er skruet sammen. Jamen det er jo rigtigt, vi står jo i høj grad på to ben, hvor mange af de her udtjente landbrugsbygninger og slottets egen rammer hernede bruges jo til at invitere folk indenfor. Jeg tror stadig, vi har mellem 400-500 rundvisninger om året og 40-50 koncerter og 120.000 gæster. Og det er jo en fantastisk chance for en virksomhed at komme så tæt på så mange mennesker hver eneste år, hvor de kan mærke de mennesker, der er her på Gram Slot, enten os eller vores ansatte, de kan smage de råvarer, som vi dyrker ude på markerne eller i stallene, i vores restaurant. De kan købe tingene i vores butik. De kan komme overnatte i vores hotelværelser og mærke stemningen på det her fantastiske sted. Og derfor kan man sige, at alt det, vi gør her i de gamle bygninger, det er i høj grad en markedsføring af alle de produkter, vi hver eneste dag sælger over hele Danmark. For her kan folk komme helt tæt på og trykke os i hånden, hvis ikke lige det var coronatiden, men i hvert fald kigge os i øjnene og få et smil og en forklaring. Men det er også der, hvor de kommer med de gode råd, hvor vi udvikler vores virksomhed, fordi vi er så tæt på vores kunder hver eneste dag. Så de kommer også nogle gange og spørger, hvorfor laver I ikke en god gammeldags kernemælk, eller hvorfor smager jeres brød ikke lidt sådan og sådan. Så det er jo også en måde, hvor vi udvikler vores virksomhed, fordi vi er så tæt på vores kunder hver eneste dag. Det vil sige, at slottet her, det bliver sådan drevet lidt turistagtigt, selve slottet, med konferencer og weekendophold måske også, og så videre. Men så er det jo i og sig i samklang med det, der sker i storlandbruget, ikke? Og hvordan hænger det sammen? Jamen, jeg tror faktisk, den mest spændende historie på Gram Slot, det er faktisk, at vi er et levende stor herregård, hvor der dykkes masser af forskellige økologiske afgrøder, hvor der hver eneste dag skal malkes 1000 køer og fodres 1000 kalve, og
pakkes nogle kartofler, og der skal tages nogle løg op. Og jeg tror faktisk, det er en helt, helt unik oplevelse, som folk de synes er spændende at være en del af, når de er. At vi ikke er et udstillingsslot, men det her det er en rigtig herregård, hvor vi godt nok kan invitere mennesker indenfor, men hvor 90% af det, der foregår, det foregår faktisk ude på markerne og i stallene og i pakkeriet. Og det synes folk faktisk er lidt spændende. I dag betyder mad jo utrolig meget for rigtig mange mennesker. Og det at komme helt tæt på de mennesker, der har ansvar for at producere det, og høre, hvad det er for nogle holdninger, I har, men også se, hvordan tingene producerer det. Se, hvordan køerne de går i stallene, se, hvordan kalvene har det. Snak med den formester, der er derude og spørge, jamen, hvad gør I for, at køerne har det godt, og sådan nogle ting. Det der med at komme helt tæt på, det tror jeg faktisk har en rigtig høj værdi for rigtig mange mennesker. Sianne, hvordan har du det med at møde kunderne i øjenhøjde på den måde? Jamen, det er jo det, jeg har det allerbedst med. Det er jo lige netop der, at forskellen bliver gjort for mig, det der med, lige netop, som Svend siger, det der med at kunne give en forklaring, en fortælling på, hvad er det her dels for et sted, men hvad er det også for nogle råvarer, man putter i munden, hvordan er de dyrket, at man simpelthen får koblet nogle ting sammen, som i min verden desværre er blevet skilt rigtig meget ad det her med, at man oplever, at tingene kommer fra supermarkedets hylden, og det gør de jo ikke. Der er nogen, der har stået meget, meget tidligt op for at malke køerne eller tage kartoflerne op. Så der er mennesker bag, der er en virkelighed bag. Det er jo det, der synes jeg er fantastisk. Og så lige pludselig at kunne sætte det ind i den her 800 års lange historie, det gør et eller andet, fordi at vi kan alt det her, der går så hurtigt i vores samfund, men vi står jo på skuldrene af nogen, der har været her før os. Og det er noget af det, som jeg synes, at vi skal vende meget stærkt tilbage til, fordi at vi kommer af noget for at kunne rykke frem i noget. Når man ser på den virksomhed, der hedder Gram og Nybøl Godser AS, så ser man jo, at på jeres nøgletal, at der har været, det bliver til at man kalder en imponerende vækst over forholdsvis kort tid. Og i den forbindelse, der kan jeg også notere mig, at der har været en omlægning af de oprindelige 440 hektar, og nu op til 3.000 hektar, avlsjord til moderne økologisk landbrug. Du har jo svaret på grunden, men fortæl mig lige lidt om opgaven, fordi den kunne jeg godt tænke mig at vide noget mere om. Det er ikke noget, man lige gør en søndag formiddag. Nej, altså, men når man ikke driver økologisk landbrug, så kan man jo synes, at det kan være et uoverskueligt bjerg at komme op over. Men da jeg tog en snak med min far om jeg ikke skulle lægge om til økologisk drift, så sagde han, at det lyder som en god idé, fordi det var jo sådan, som din farfar og alle før din farfar, de drev landbrug. Så var det ligesom om, at opgaven den kom ned på jorden. Det er jo egentlig bare at drive landbrug, ligesom man gjorde før 2. verdenskrigs afslutning, hvor man jo går lidt tættere på naturen og arbejder lidt tættere sammen med naturen og de forskellige afgrøder. Ser, at dyrene er en naturlig del af at have et landbrug, så vi kan bruge græsset til at fodre nogle dyr og skabe energi i jorden og sådan nogle ting. Men jeg tror egentlig, det er som med mange andre ting, at det, man ikke har prøvet før, det er man altid en lille smule nervøs overfor. Men det at drive økologisk landbrug, det er jo ikke noget, vi skænker en eneste tanke. Det er jo den måde, vi gør det på, og det er der ingen problemer i overhovedet. Men det er der selvfølgelig, når man ikke har prøvet det. Det vil også, hvis en stillede mig en opgave, at jeg skulle undervise i syning i morgen, så ville jeg jo da også lige tænke, det kommer jeg jo aldrig igennem med, men det ville jeg jo nok gøre, hvis det var det, jeg skulle. Og derfor tror jeg egentlig, at nogle bjerge, de er jo høje, fordi man ikke lige kan se mulighederne for, hvordan man skal løse det. Men det er altså, det er sådan set, hvad skal man sige, ikke den store udfordring. Det er der så mange landmænd, der hver eneste dag praktiserer i Danmark, så det er en forholdsvis nem ting at gøre. Det kan jeg jo sagtens sige, når vi sidder her. Men det kan man, det, hvis man ellers sætter sig ind i tingene, har nogle gode medarbejdere og de rigtige maskiner, og, så kan man gøre det. Sidder du og fortæller mig, at det drejer sig om sund fornuft? Ja, det er det jo. Altså, økologi er jo egentlig i bund og grund bare sund fornuft. Hvor man måske ikke satser på at få det allerhøjeste udbytte, men man garderer sig og kører en virksomhed med nogle sikre beslutninger,
et sædskifte, at vi aldrig avler de samme ting på markerne 2 år i sag, 3 år i streg og opformerer sygdomme, men hele tiden skifter mellem kartofler og græs og korn og majs og forskellige ting, sådan vi hele tiden nedsætter, hvad skal man sige, sygdomsniveauet på vores marker. En herregård i svundne tider, der var jo et stort herregårdskøkken. Og så var der avlsdelen, hvor der var en masse karler, der var fodermestre, og der var avlskarle og så videre, så videre. Nu udgør I så i dag en arbejdsplads for et eller andet antal ansatte. Hvordan organiserer man så arbejdet i dag set i forhold til tidligere i sådan moderne slot og store landbrug? Hvordan organiserer man det så? Jamen det er jo på sin vis lidt det samme, og alligevel ikke. Fordi vi har jo et stort, moderne køkken, så når der er virkelig tryk på høstarbejdet osv., så er der altså et køkken, der laver rigtig meget mad til landbrugsfolkene. Og så kører enten Svend ud med det, eller jeg, eller nogen andre, hvis Svend han er i marken. Og så kører vi så ud med det her mad. Så på den måde kan man sige, at det er egentlig meget ens. Og alligevel så bor folk jo hjemme hos sig selv, og ikke så meget her hos os. Der er nogle medarbejdere, der bor i nogle af vores bygninger osv. Så på den måde er der nogle ting, der er ændret en lille smule, og alligevel så er det, hvad kan man sige, fællesskabet, der er omdrejningspunktet for det. Men som madmor, der har jeg trukket mig lidt tilbage. I forhold til, så jeg står ikke og laver mad til de her 40 landbrugsfolk. Jeres ansatte, kan de se sig selv i missionen her på Gram Slot? Ja, det tror jeg rigtig mange kan. Jeg tror rigtig mange af de folk, der søger hertil, de søger hertil, fordi at der er en dybere mening med, at vi prøver at gøre tingene, som vi gør. Og det er rigtig mange, der godt kan lide at være en del af. Og det betyder rigtig meget for de forskellige medarbejdere, at vi sørger for at holde en masse fælles aktiviteter og fester og formidling, sådan at man oplever, at vi er en del af noget større, end bare lige at passe køer på den her gård. Og rigtig mange af vores medarbejdere, de er rigtig stolte af, at de varer, produkter, vi producerer, de beholder vores navn helt ud til kunderne, så når de besøger familien i Skagen, så ved de, at vi køber mælk for den gård, hvor du går og passer køerne på. Jeg tror, det betyder rigtig meget. Og jeg tror egentlig, man kan sige, at hvis man skal finde herregård, der minder lidt om herregårdene i fordomstid, hvor herregårdene jo var en palet af mange forskellige funktioner samlet i en enhed, jamen så er Gram Slot måske en af de herregårde, hvor det stadigvæk eksisterer. Hvor der er rigtig mange forskellige funktioner. Der er 6-7 håndværkere ansat, der er kokke, tjenere, formidlere, landbrugsfolk. Der er rigtig mange funktioner, men de har alle sammen selv mål om at skabe noget, der sammen bliver mere end det, hvad hver enkelt kan skabe, nemlig at skabe Gram Slot. En juletradition, som vi for eksempel har, det er, at hvert år så skriver jeg et personligt julekort til alle fra Svend og jeg. Og det er faktisk en rigtig god tradition, synes jeg, det her med, at derfor har jeg lige sat mig ned og får tænkt på hver enkelt medarbejder. Og lige får tænkt igennem, hvad har været specielt for året her. Igen får den der, hvad kan man sige, at vi er i samme båd, vi sejler samme vej, og lige tilkendegive, at det er vi meget, meget taknemmelige for, at de er med i båden sammen med os. Så der bliver skrevet 95 julekort i år. I hånden? I hånden. Okay. Ja. Er det individuelle tekster? Ja, det er det. Ja. Men det er en stor, for mig er det enormt stor glæde rent faktisk at få lov til at sætte mig ned og skrive de her julekort. Da jeg kom i sengen i går aftes, så sagde jeg, at jeg har lige været hen og sige farvel til nogle af vores polske håndværkere, som tog hjem på juleferie. Så spurgte Sanne, hvordan kører de i morgen? Nej, de kører her i nat kl. 2. Så stillede Sanne vækkeuret til kl. 1:30 og stod op og kørte hen og gav dem alle sammen julekort, inden de skulle køre. Ja.
Og tog og Lærke, vores datter på 21, hun sagde, jeg vil godt lige med. Så, så vi troppede op der klokken 1:30 i nat. Så det var dejligt lige at få ønsket dem god jul. Ja. Når man ser ind på jeres hjemmeside, så står der noget i retning af levende formidling af historien. Arkitektur, kultur, landbrug, natur. Kan I rumme alt det, også i fremtiden? Ja, det tror jeg sådan set sagtens, vi kan. Fordi nu har vi jo gjort det de her 14 år, vi har været her. Altså for os, der er det... jeg kan da godt høre, det lyder af mig, når du siger det, men for os, der er det jo en enhed. Der hænger tingene jo fuldstændig minutiøst sammen, så vi tænker jo ikke det ene og ikke det andet. Vi tænker det hele som en enhed, så på den måde, ja, så kan vi sagtens. Det er i hvert fald min holdning. Jeg ved ikke, hvad Svend tænker. Jo, jeg tror ikke, det er sådan at delt op. Altså, vi bruger jo kulturen og naturen sammen og skaber noget, som rummer det hele. Når nogen synes, det er spændende at være til en koncert på Gramslot, så kan det godt være nogen, der kommer på grund af lige den kunstner, der har den her sang. Men nogen oplever et historisk rum og sidde i en gammel lade fra 1600-tallet og mærke, hvordan. Og nogen kommer og spiser og mærker det økologiske landbrug og kokkenes evne til at få den her fantastiske smag og den fortælling frem. Så når man kommer til en koncert her, så er det både landbrug, det er historiske bygninger, det er også traditioner, at Sanne byder velkommen og fortæller lidt om stedet her, og så er det selvfølgelig den kunstner, som er her. Men så smelter sådan et produkt sammen til at være mere, end at bare høre en bestemt sang fra en kunstner, man kunne have hørt på Spotify i stedet for. Så får man jo en total oplevelse. Fremtiden for sådan en kombination af specielt landbrug i større skala, som det var her, og så oplevelsesøkonomi, er det noget, som andre rundt omkring i landet kopierer, eller kan de kopiere, eller hvad sker der rundt omkring der? Jamen det er der nogen, der godt kan kopiere. Men de kan ikke kopiere det skala en til en. De kan prøve at finde ud af, hvad de selv drømmer og hvem de selv er. Og hvis de gør det til deres virksomhed, så vil de komme langt. Men man kan se det her som en metode til at få en højere værdi og en større efterspørgsel efter sin vare. Og det vi gør på Gramslot i forhold til det danske marked, nemlig at lægge mere værdi ind i vores varer ved at give oplevelser og kvalitet, økologi og den måde, vi forarbejder på, det er jo egentlig den måde, Danmark har formået at opbygge en eksport af 80% af vores fødevarer på. Og jeg tror, at man er nødt til at komme til den erkendelse, at lurpakmærket er ikke nok til at sælge 80% af vores varer ude i verden til evig tid. Og derfor tror jeg, at man kan lære noget af den måde, vi arbejder på det danske marked, og kigge Danmark som det her grønne land heroppe mod nord, som har nogle værdier og nogle holdninger og en måde at passe på naturen på og lave god dyrevelfærd, der gør, at vi kan få et fælles brand. Eller ikke få det, for det har vi, men styrke det fælles brand, danske fødevarer har ude i verden, således at vi fortsat kan tjene rigtig mange penge hjem, så vi kan drive et sundhedsvæsen og et uddannelsessystem og skabe en masse arbejdsplads. Så det, du siger, det er, at man skal eksportere den samlede fortælling om dansk fødevareproduktion. Ja, og den er god endnu, men vi skal lægge nogle flere lag på. Og det er nogle af de lag, vi lægger på vores varer, og vi sælger dem på det danske marked og får en højst pris. Men de lag, de kan også lægges på den eksport. En kineser er lige så interesseret i at høre, hvordan skaber I sunde fødevarer, hvordan passer I på naturen op i jer. Man vil gerne købe varer, hvor man kan se sig ind i den måde, de er produceret på. Og der tror jeg, der ligger et kæmpe potentiale i at prøve at aflæse den måde, Gramslot og også andre virksomheder har været heldige til at bryde igennem muren og få en højere pris for vores varer og en stor efterspørgsel. Og det kan man godt bruge i en større skala i forhold til at lave en endnu bedre og større eksport af fødevarer for Danmark. Nu er I der, hvor I er i dag. Men livet går jo videre, og jeg kan fornemme, at udfordringer, det er ikke noget, der skræmmer jer. Er der sådan lige inden for den nærmeste fremtid, er der sådan nogle særlige udfordringer, som I ser i øjnene, så det der skal vi have gjort noget ved? Jamen, der er jo flere ting. Altså, vi er jo fuld gang med at udvikle vores landbrug, og det er vi på ingen måde færdige med. Vi er allerede i dag en af de største grøntsagsproducenter i Danmark, økologiske grøntsager. Men det skal vi blive endnu bedre til. Folk ændrer
indkøbsvaner heldigvis, og derfor skal vi blive rigtig gode til at producere alle mulige typer af forskellige økologiske grøntsager. Vi er også i gang med at udvide alle vores kvæggårde, så vi kan lave endnu flere forskellige mejeriprodukter. Vi er også i gang med at lave et landbrugsmuseum herovre, fordi at vi gerne vil formidle den fantastiske rejse, den industrirejse, landbruget har været på, så vi er i gang med at indrette et museum, hvor folk kan komme og se, hvad vi gør. Vi er i gang med at lave en stor køkkenhave, hvor folk kan komme og hente deres grøntsager året rundt, således at de kan komme helt tæt på og selv få den oplevelse af og beslutte, om det er en ditsa-kartoffel, jeg vil grave op af jorden i dag og smage, hvordan sådan frisk, eller jeg i dag hellere vil have en marbelle eller en save. At vi gør landbruget og alle de fantastiske produkter endnu mere tilgængelige. Så er vi også i gang med lige at lave en højskole her i byen. Også et fantastisk spændende projekt. Kan du forstå lidt om det? Jamen, det er jo sådan, at Midtsønderlands sygehus har jo ligget i Gram, og på et tidspunkt så bliver det jo lukket for 30 år siden, og så bliver der efterskole i 22 år. Og da vi kan se, at bygningerne kommer til at stå tomme, jamen, så er vi jo mange her i byen, som tænker, jamen det skal det da ikke, vi skal da bruge de her bygninger til noget helt fantastisk. Og derfor arbejder vi på at skabe en helt fantastisk højskole her, som bygger på nogle af de værdier, som Gram by bygger på. Og det bliver rigtig spændende at følge den her højskole over de næste år. Og det vil skabe en branding af Gram og Sønderland på en måde, som er, ja, det bliver helt fantastisk. Det allermest spændende projekt, vi har gang i lige nu, det er faktisk noget, Sander og jeg har arbejdet med altid, nemlig at give de mennesker, som måske ikke lige kom på toget på den første perron, en ekstra chance. Vi har sammen med Haderslev Kommune lavet et projekt 6510, hvor vi prøver at give alle dem mellem 13 og 25-30 år her en ekstra chance for at være med på holdet. Og det er et fantastisk projekt, hvor rigtig mange, som måske lige tænkte, at toget er kørt, jamen de fik lige oplevet lige, at det bakkede tilbage og åbnede døren og inviterede dem med ind i varmen. Og det er noget af det mest spændende projekt, og det er et projekt, som har et kæmpe potentiale over hele verden. Så hvis det kommer til at lykkes for os at arbejde på den måde, vi gør her, så vil det være noget, hver eneste lokalområde vil kunne kopiere, hvor man sammen med kommunen og sammen med en stor lokal virksomhed, som har et enormt netværk og som har mange forskellige positioner, lige pludselig kan gribe de unge mennesker på en helt anden måde og give dem et meningsfyldt indhold og vise en vej frem. Det er et fantastisk spændende projekt. Måske det projekt, som har det aller største potentiale af alt, hvad vi hidtil har arbejdet med. Og det, der jo egentlig er det specielle ved det, det er, at det ikke er raketvidenskab. Det er ganske enkelt, at der er nogle mennesker, der sætter sig sammen og siger, hvad har vi, at vi kan putte ind i den her fælles pulje, at vi kan hjælpe med. Skolen har nogle elever, vi har nogle rammer her, hvor man kan arbejde, nogle andre har nogle arbejdspladser osv. Og det, der driver os, det er, at der er et hjerte, der banker, og at vi alle sammen er mennesker. Det er egentlig det, der er konceptet, og det er jo uhyggeligt enkelt, men også enormt virkningsfuldt, når man skræller alt andet fra, så det er det, det handler om. Det er at være sammen som mennesker. Det vil sige, at jeres vision om et Gram Slot, det skal være et samlingspunkt og dynamo for både erhvervslivet og for kulturen. Det kan også udvides til at være det for mennesker. Det vil jo være det største. Ja. Og ja. Det er jo sådan, vi egentlig ser det. Om det er erhvervslivet, eller om det er skoleeleven. Det er jo mennesker alle sammen. Ja. Når nu man driver sådan et sted her, man kan mange ting selv, men man er også ligesom afhængig af, at der er nogle ting i omgivelserne, der fungerer. Altså nogle rammebetingelser for, at landbruget kan udvikle sig osv. Og nu ligger virksomheden i Gram, ligger i Haderslev Kommune, og det ligger i Sønderjylland. Hvordan oplever I selv, at det er at drive virksomhed med den lokation, som I nu har her i dag? Jamen, det er meget ideelt for os. Fordi det er både en historisk og kulturel baggrund, Sønderjylland har, at man har skulle kæmpe for det.
Under 2. verdenskrig, der tog de alle mænd mellem 16 og 40 år. Så måtte dem, der var tilbage. 1. verdenskrig. Ja. Trække sammen og sørge for at få tingene til at køre. Og der ligger en energi og en vedholdenhed og en gennemførselskraft i Sønderjylland, som rigtig mange andre ikke har. Og man har en stor accept af hinanden hernede og giver plads. Jeg oplever sønderjyder som enormt rummelige mennesker, men som måske ikke markedsfører sig selv for hårdt, underspiller en lille smule, men til gengæld så holder man tempoet hele vejen igennem. Man giver ikke op undervejs. Og det er noget, jeg har enormt respekt for. Og det er det, der skal til nogle gange for at flytte ting. Og så, når folk kommer til Sønderjylland, så undrer de sig over, hvorfor I ikke sagt, her er så fantastisk, og her er så kønt, og jeg er sådan nogle rare mennesker. Ja. Men det lægger måske ikke lige til Sønderjylland og overdramatisere og spille kort. Men det er da dejligt, at de kan mærke det, og de skal da være velkommen. Ja. Det vil sige, den sønderjyske selvforståelse, den fejler ikke noget. Nej. Nej. Men med den type landbrug, som I så driver her, der klimaanlæggerne, det må være et stort tema for jer. Er der nogle ting, som I synes, I godt vil fremhæve, de ting, som I er opmærksom på i relation til klimaanlæggerne, og som I også mener, andre kunne iagttage? Er der nogle ting der? Ja, altså det synes jeg jo især, at det her med, at vi har jo vores egen dagligdag med de udfordringer, der er, men så har vi også den helt store klinge, som vi skal tænke på, og som vi tænker på faktisk hver dag, mens vi nu er hernede og laver det daglige arbejde, nemlig hvordan får vi afleveret noget, der er anstændigt for de kommende generationer. Det er i min optik det aller vigtigste punkt på dagsordenen for hele verden. Og der håber jeg jo, at vi med vores landbrug, at vi driver det i hvad kan man sige, så stor skala, som vi gør, at vi kan dels give håb til den unge generation, men også, hvad kan man sige, være med til at inspirere nogen, der kan sige, nå, jamen det kan godt lade sig gøre, så det betyder noget, det som lige netop jeg gør. Fordi nogle gange, så kan man jo godt føle, at man drukner lidt i den store klimakrise. Men der er det igen det der med at tage det i bidder og sige, jamen, hvis jeg gør noget, så har det stadigvæk en effekt. Lidt det her med, hvis med hele den her udvikling, der rent faktisk er inden for landbrugsområdet med droner og så videre, hvor man kan udvikle rigtig, rigtig meget. Ja, man kan sige, at vi er jo ikke teknologiforskrækket og tænker, at nu skal vi alle sammen sidde i en rundkreds. Vi er jo et moderne landbrug, der udnytter al den viden, som der også er til rådighed i dag. Og bruger den teknik og alle de forskellige greb, man kan gøre for at sørge for, at det også bliver rationelt og effektivt. Således at sunde økologiske varer, de er ikke kun for de allerrigeste, men de er tilgængelige for alle til en pris, der gør, at alle kan have råd til at købe de her varer. Men det er jo den store klinge, og hvad kan man sige, det tager tid at forandre det hele. Og vi er et lille eksempel på, at man kan sagtens drive landbrug uden at bruge kemikalier, og man kan sagtens lukke dyrene på græs, selvom de skal give mælk og en hel masse dyrevelfærdsting. Og vi viser nogle eksempler på, hvad kan lade sig gøre. Og så er der heldigvis rigtig mange andre, der også kommer med nogle gode bud. Og vi tror jo, at det er guleroden, der kommer til at forandre verden, at folk kan se mulighederne. Og derfor synes vi, at det er godt, at der er nogen, der laver nogle eksempler på at vise, at det kan faktisk godt lade sig gøre. Og der vil jeg spørge dig, Svend. Hvordan ser du, Anna, har du forslag til, hvordan man kan styrke landbrugets rammebetingelser her i Danmark? Jamen, det kan gøres på mange måder, men det er jo altid en diskussion, om vi har for meget eller for lidt kontrol. Jeg er bare også nødt til at hæve flaget og sige, at hvis vi ønsker at sælge vores varer i Kina og andre steder, hvor folk har brug for at vide, at varerne er den kvalitet, så skal vi også kunne dokumentere, at det, de betaler for, det er så også det, de får. Og derfor tror jeg, at man skal passe på ikke at tro, at hvis vi fjerner al kontrol, så er det hele fantastisk. Der er nødt til at være sikkerhed for, at når vi skriver økologi på vores produkter, jamen, så er det alle, der overholder det. Så er det ikke kun 2-3 stykker, og de andre gør noget andet. Men
Så derfor er jeg ikke så betænkelig i forhold til det. Det er klart, at det er altid lidt træls, når man skal bruge en halv dag på at lave noget kontrol, men det er jo også derfor, vi får en højere pris for vores varer. Fornemmer du, at der er fælles fodslag i dansk landbrug til at betræde den vej, som du beskriver? Jamen, det fornemmer jeg. Jeg holder jo rigtig mange foredrag for rigtig mange landmænd. Og nu kender jeg jo også godt, hvor svært det er. Fordi jeg tror egentlig, at rigtig mange er meget enige om, at vi skal kigge ind i en fremtid, hvor vi er grønne og hvor der er mere dyrevelfærd og en hel masse ting. Og så tror alle folk, at det kan så lige lave det hele om på en dag, men så nemt er det bare ikke. Der er bygninger, der er bygget, og der er ting og banker, der har lånt penge ud og sådan nogle ting. Men jeg oplever et fantastisk landbrug, som er meget omstillingsparat, men som også lige siger, jamen, hvordan gør vi det, og hvordan kan vi komme fra A til B? Og det skal vi hjælpe hinanden med. Men jeg tror, at dansk landbrug, I vil se, hvor mange fantastiske skridt, der allerede er ved at blive taget. Og det vil igen give Danmark en førerposition som det land, som endnu en gang er 10-20 år foran andre lande i forhold til at skabe produkter, som andre gerne vil købe. I er jo helt klart nogle ildsjæle, og i fællesskab har I opnået en position, hvor I er med til at sætte retning på rigtig mange ting. Også påvirke lokalsamfundet her omkring Gram, og for den sags skyld også påvirke, hvad der sker i Sønderjylland omkring storlandbrug og oplevelsesøkonomi. Hvis I skulle prøve at tænke sådan nogle nye idéer, ikke forretningshemmeligheder, men måske nogle overraskende nye idéer. Jeg synes er enormt vigtigt, det er det her med at give den unge generation håb for, at der rent faktisk er noget at stå op til, også i år 2030, fordi vi er jo rigtig tæt på nogle skæringslinjer i forhold til klima og så videre. Men at give dem håbet for, at vores generation, vi skal altså nok hjælpe dem videre, og at hvis vi arbejder sammen, så kommer vi altså rigtig, rigtig langt. Svend, vi indledte reportagen med, at Sanne, hun siger, at nu rabler det for Svend. Og så spørger jeg så dig om, hvornår rabler det så igen for Svend, så vi kan få noget nyt på bordet? Ja, men der sker jo hele tiden nye ting, og der er ting, der er på vej. Og der er jo mange ting, som kunne være spændende at tage fat på. Jeg tror også bare, at man skal vide, at Sanne og jeg, vi er jo ikke bosat os her for at så skulle gøre noget andet. Det her, det er et livsprojekt, og vi vil gerne blive her, og så vi er ikke på vej et andet sted hen. Vi befinder os utroligt godt lige her midt i Sønderland, så der er nogle ting, der er fast omkring vores liv, så vi er ikke dem, der lige pludselig finder på at rive det hele op og tage videre. Så der tror jeg da, at man vil ikke se, så det vil være ting, der kommer til at foregå her omkring. Jeg kan da godt undre mig over, at når Sønderjylland nu er det område i hele verden, hvor man har den mest intensive økologiske produktion, at man egentlig ikke fortæller hele verden det i forhold til at skabe noget vækst i Sønderjylland. Og det har jeg da sådan forsigtigt sagt til forskellige folk rundt omkring, at det er underligt, man holder den historie nede. Fordi det er faktisk den historie, som hele verden går og længes efter at få vide, hvor er det, det kan lade sig gøre hen. I en by som Gram, hvor vi varmer hele byen op med solvarme, som er taget af solen og puttet ned i vand, hvor vi ser vindmøller, og vi ser økologisk landbrug, og der er rigtig mange ting, byer, som lægger helt i spidsen. Jeg kunne godt tænke mig, at Sønderland tog den her historie til sig og blev rigtig stolt af, at vi faktisk er førende i forhold til at lave en hel region, som sætter den her dagsorden i forhold til en ny fremtid. I landbruget kunne jeg også godt tænke mig, at vi bliver de første til at finde ud af, hvordan kan der stadigvæk blive, og de bliver store vores landbrug, men hvordan kan man stadigvæk give unge mennesker muligheden for at fortsætte at være en del af en selvstændighedskultur, hvor man har sin egen gård, men måske er del af et stort fællesskab. Så måske er vi nogle af de første, som inviterer nogle af vores driftsledere ind, som medejere af nogle af de gårde, vi har købt op, således at de oplever den energi, der er i at eje sit eget, men også oplever den værdi, der er i at være en del af et fællesskab. Lad os tage det som en passende afrunding på samtalen her. Tak til dig, Sanne, tak til dig, Svend, for at I åbner disse flotte rammer for en tv-optagelse. Det er en rigtig god start på julen med juletræet her i baggrunden. Næste afsnit i programserien Sønderjysk Drivkraft
Det kommer i løbet af januar måned 2022. Om hvad og hvem, det følger senere. Rigtig glædelig jul. Den 14. januar 2022 har Hendes Majestæt Dronning Margrethe den anden 50 års regentjubilæum. Kun én dansk monark, Christian den 4., har formelt regeret længere. Det var vældig, vældig længe og førte til, at flere generationer af danskere ikke kendte andre reelle regenter. Men sådan er det jo efterhånden også nu med Margrethe. Rigtig mange kan faktisk ikke huske, at der har været andre på tronen i Danmark. Hvis ikke vi havde monarkiet, så tror jeg ikke, vi ville opfinde det. Men det, at vi har haft det i 1000 år og endda længere, det er jo i sig selv et voldsomt stærkt argument. Hvordan ser vi borgere, dronningen? I hvilke sammenhænge møder vi hende? Og hvordan er dronningens udtryk i de der situationer? Jeg vil gerne sige, at jeg synes, det er lykkedes den kongelige familie at fremstå moderne, men samtidig med respekt for den tradition og historie, som konger og dronninger står på i Danmark. Tilslutningen til monarkiet som statsform har ændret sig fra omkring 1972, da dronningen tiltrådte, at være på omkring 50% af befolkningen, der gik ind for monarki. Så er det siden 1990 været oppe på omkring 78-79-80%. Det skyldes jo, når alt kommer til alt, den kongelige familie, fordi de formår og placere sig på en måde, så der er respekt og værdighed om det, men folk også oplever, at de er en del af deres samtid. En af dronningens vigtigste opgaver er at være Danmarks ansigt udadtil. Det er for mange undervurderet, hvilken indsats medlemmer af den kongelige familie gør, når de tager med på disse erhvervsfremstød. Og hvis der er nogen, der har omsorg for Sydslesvig, Sønderjylland, så er det dronning Margrethe. Følelsesmæssigt, identitetsmæssigt er dronningen vores overhoved, ligesom de er det hos vores landsmand nord for grænsen. Jamen, hun har en ret stor betydning for det tyske mindretal. Man skal aldrig huske på, at det tyske mindretal er jo et spejlbillede af flertalsbefolkningen. Og vi har rigtig, rigtig mange royalister også i vores række. 50 års jubilæum og så stadig helt i top i det, som man vist godt kan kalde for et kæmpe job. Det viser bare, at Margrethe har styrke og har bredde og evnen til at samle hele Danmark som ét folk. Gud bevare Danmark. Hun betyder noget helt særligt for Sønderjylland. Dengang betegnede grænsen en afstand mellem før og nu. I dag kan vi se den som forbindelsen mellem naboer og venner. Vi kan nu se både historien og hinanden i øjnene. Vi hejser flaget hjemme og i byerne og i parken og råber et gevaldigt længe leve for monarken. Hendes Majestæt Dronning Margrethes tilstedeværelse og rolle i Sønderjylland er vigtig for udviklingen her i området. Derfor har Sydbankfonden i anledning af regentjubilæet støttet programserien Kunsten at være dronning. Ligesom vi er meget beæret over at have været med til at genskabe den kongelige køkkenhave her ved Gråsten Slot, et fristed, der er åben for alle. Jeg hedder Signe, og jeg læser medievidenskab på Aarhus Universitet. Men inden jeg blev optaget på studiet, var jeg frivillig hos DK Syd. Mit navn det er Nikolaj, og jeg er studerende på Aarhus Universitet. Og jeg valgte at tage praktik hos DK Syd. Hej, jeg hedder Kjeld, og jeg er frivillig her i DK Syd. Jeg hedder Jørgen, og har været frivillig hos DK Syd siden 2014. DK Syd er en tv-station, der bringer den væsentlige fortælling fra grænselandet. DK Syd søger frivillige fra hele Sønderjylland, der gerne vil være med til at bringe spændende historier fra grænselandet. Hos DK Syd har jeg været med til idégenerering, både reporter, videoredigering og livestreaming. Det gode ved at være her, det er, at hvis man har en idé, så får man lov til at gå videre med den.
Jeg lærer nyt, jeg udvikler mig, jeg udfordrer mig selv. DK Syd er drevet af frivillige fra hele Sønderjylland, der er interesseret i at hjælpe med at bringe spændende historier om blandt andet kultur, politik, samfund og business. Blandt andet har jeg været med til at dække Royal Run i Sønderjylland og var med på selve løbsdagen, hvor vi blandt andet mødte kronprinsen.